Vi står her ved vores 2 nye produkter, en Otto Mixer og en Otto Tracker, som er 3 vejeceller, blandemaskinen er sat op på. Årsagen til, at vi har udviklet de her 2 produkter, det er, at jeg gik i en periode som projektleder på en mørtelfabrik og hørte om de der udfordringer, der var med blandere, der kom hjem og ikke var tilstrækkeligt gjort rent, at her kunne man ikke udarbejde og blande et kvalitetsprodukt. Så derfor har vi udviklet den her blandemaskine, som består af en gummikar. Skraberne er lavet i gummi, armene er lavet i gummi, og ligesådan så er sikkerheden intakt. Det vil sige, her hvor vi skal have mørten ud og ind, det er også fremstillet i gummi. Det kombineret med vores Otto Tracker, hvor man tager blandemaskinen og sætter oven på vejcellerne og kobler det sammen, så kan man automatisere, hvad det hedder, fyldningen og tilsat af vand, sådan så at mureren eller murarbejdsmanden ikke skal bruge så meget tid ved blanderen, at når tingene er fyldt i, så kan han forlade det, indtil at den er mixet i den tid, det skal, og så stopper den automatisk. Når dagen er om, eller projektet er færdigt, så kan man trække dataene ud, og så lave et kvalitetsrapport og indsende til sin entreprenør som dokumentation for, at alle blandingerne er foregået efter forskrifterne fra leverandøren af mørtlen.